Med hensyn til Demos og den yderste venstrefløj i Danmark, der er der faktisk, efter vores bedømmelse, en kolossal mangel på reel viden om dem. Nu kender vi alle sammen Erik Jensen, fordi han især i de senere år kom meget i pressen. Jeg er ikke helt enig i, at han er så ringe en ekspert i nazister, som han her blev gjort til. Jeg mener faktisk, at han ved, jeg læser deres blad fast, og jeg tror for manden også, og jeg mener, at han ved en hel del. Han ved især det, hvis han var, altså han kunne have haft en karriere som sensationsjournalist, fordi det han går på, det er personnavn. Og der er han altså nøjagtig. Mig bekendt er han ikke blevet grebet i, at han placerer folk, der ikke har været til stede, for eksempel. Men det er rigtigt, at det han så bruger det til, det er selvfølgelig, hvis han har et billede af en eller anden, der har deltaget, eller nærmest bare stået ved siden af en eller anden, så bruger han det så til en hel masse ting. Men der kan jeg ikke se, at han gør andet end sensationspressen gør i forvejen. Jeg synes, problemet ligger et andet sted. Problemet ligger i, at den yderste venstrefløj, der går, man kan sige, en lige linje fra dens bøllebander ude på gaden, som slår folk ned, og så langt ind i de danske medier og i universitetsmiljøet. Og problemet er, at de fleste på højrefløjen kender faktisk ikke ret meget til det her. Når de skal udtale sig om det, skrive læserbrev om det, eller for den sags skyld en artikel om det, så bliver det noget, i min bedømmelse, noget halvbagt noget. Placerer, altså roder rundt i det, taler om autonome, i flæng, uden at have en klar forståelse af, hvad de autonome, i hvert fald i deres egen selvopfattelse, er. Det vil sige, at man bliver fanget på det forkerte ben, og der kommer en eller anden venstreorienteret og siger, jamen, Rebel er ikke autonom. Det er en dansk ungsocialistisk kamporganisation, som tit bliver omtalt som autonom. Og så siger de her glade rebeller, siger det bare, vi er ikke autonome. Og så bliver vi fanget der, fordi vi er ikke engang helt klar over, hvad vi mener med det, og de har så en masse argumenter, fordi de har præcis opfattelse af, hvad de mener med at være autonom. Det, der er sket de senere år, det er, at den yderste venstrefløj første garde fra starten af 80'erne, det hedder BZ-brigaden, at de jo nu er lidt yngre end mig, de er sådan der omkring midt i 30'erne. Og de mere sådan arbejdsomme af dem er nu ved at være flyvefærdige akademikere. Og en af de problemer, der er i dag, det er, hvis de begynder at gå ind som forskere, som samfundsforskere, som samtidshistorikere, og få autoritet som eksperter i højrefløjen. Alt det, der sker i øjeblikket, som vi også snakker om lige før med overvågningscenter nede i Wien osv., det viser jo, at i de her år er der et enormt boom, masser af bevillinger, masser af stillinger til eksperter i højrefløjen. Og der er det, at vi skal holde øje med, og vi skal gøre, hvad vi kan for at delegitimere, som det hedder. Altså, og det er ikke at svære det til, men at gå ud og prøve at få fat i frakkeskyderne af sådan en up-and-coming venstreekstremist, som jo ikke længere selv er ude og kaste med brandbomber, eller hvad ved jeg, men faktisk sidder inde på sit kontor i et eller andet institut og arbejder meget seriøst. Og få fat i frakkeskyderne, og få dem gå ind og få dem, delegitimeret, hvad skal man sige i stedet for måske, og få dem, altså vise, hvad de ikke bare, hvad de er for nogle mennesker. Fordi det er andre forskere stort set ligeglade med. Man skal vise, at deres forskning er forudindtaget. Det kan man vist roligt sige. Herhjemme har vi oplevet, jeg fik et chok, nu vil jeg ikke nævne navn her, men jeg fik et brev i forbindelse med en ung fremadstående forsker, som er ved at blive temmelig kendt. Der fik jeg et brev fra en af de mere kendte ledere på den danske højrefløj, om at vi skulle sende al vores materiale til denne unge mand, denne unge forsker, der var ved at skrive en bog om højrefløjen og venstrefløjen. På samme øjeblik, jeg dels så hans navn, så jeg, hvilken institution han var fra, så var jeg godt klar over, at den mand skal vi i hvert fald se meget nøje efter, hvad han er for en, før der bliver sendt noget som helst til ham. Og ganske rigtigt, det tog 8 måneder, tror jeg, eller et lille år, så har han så udgivet sin bog, og der kan man jo så sidde, og i dag ved vi så en hel masse om ham, hvad han er for en.
Jeg vil sige, at omslaget på hans bog er lavet af en grafiker, som er stifteren af AFA i Danmark. Så vi kunne næsten ikke komme tættere på. Hele humlen af det her, det er, at når vi taler om det her med registrering, når vi taler om den yderste venstrefløj, så synes jeg, at der i hvert fald i Danmark mangler et ordentligt og grundigt stykke arbejde. Og hvis det bliver, altså der er mange, der påstår, at det bliver udført et eller andet hemmeligt sted. Det skal jeg da ikke afvise, fordi hvis det er hemmeligt, så kan jeg jo ikke vide det. Men så skal det altså ud. Det skal ikke bare ud i egne medier, det skal selvfølgelig også ud i de store medier, hvor man har de her oplysninger, hvem de er, og hvor de optræder henne. Fordi det er det, de gør mod os. Og vi er så små, hvis vi sådan laver et eller andet, så er de så store her. Fordi de har hele det offentlige, det vi kunne kalde the establishment, har de med sig, hvilket Wiener Center dernede repræsenterer.